Håndværket skal være i orden. Jeg forventer hårdt arbejde. Ja, selvfølgelig. 25 timer i døgnet, der skal lejlighederne være tip-top. Kan vi trylle? Ja, det vil jeg mene. Godt. Har jeg så fået jobbet? Bo MidtVest. Det er lejende let. Jeg kan jo lige skrive dig op til en prøveperiode.